Hej, velkommen til. I dag vil jeg vise jer den nye Sprinter med facelift. Og facelift, ja, der er ikke så meget at se udenfor, men indeni, der er det bare blevet lækker. Kom med ind og se. Så er vi kommet ind bagved rattet, hvor man kan se vores rat, som vi også har kendt fra vores Vito, hvor man ikke skal have hænderne væk. Man kan simpelthen styre det hele med fingrene, hvor man kan scrolle, radio, instrumentpanel. Vores nye farveinstrumentpanel indvendigt, det er jo bare super lækker. Så har vi fået vores rigtig store skærm, hvor vi kan gå ind og få en MBUX, hvor du kan tale til vedkommende, han har sagt. Man kan bare sige, hej Mercedes, jeg vil gerne have skruet op for varme sædet. Hej, jeg er Mercedes, din taleassistent. Vil du gerne vide mere om, hvordan jeg kan hjælpe dig? Der kan man bare se, det kører. Det kan jeg desværre ikke hjælpe dig med i øjeblikket. Nå, det er ikke noget ved. Men den kan man tale til, og den taler dansk. Og det samme, hvis man har en telefon, der skal lades op, så kan man lægge den herned. Det kan man tilvælge. Der er rigtig mange lækre feature i det her. Men kom ind forbi og se. Vi er klar.